Kærholm, som er den første ø, vi bygger herude i den nye lokalplan Enghave Brygge, er båret af de samme principper, som man kan sige hele byplanen er, nemlig stor diversitet. Vi laver en konstruktion, som er den første ø, den første åbne karré, men den får en masse forskellige facader. Og det er der selvfølgelig en idé i. Det er ikke nemmere at bygge, det er faktisk mere kompliceret at bygge, men resultatet bliver meget bedre ved at have, kan man sige, mindre huse. Man kan identificere meget nemt, hvor man bor. Børn kan pege op og sige, der er mit værelse, i stedet for at vi har de her endeløse, lange facadestykker, som gør, at kan man sige, det individuelle forsvinder. Her der arbejder vi med den her diversitet, og den mønter sig ud helt ind i lejlighederne. Der er utrolig mange forskellige planløsninger og forskellige lejligheder, men de alle sammen, kan man sige, har nogle gennemgående temaer. De store vinduer, de store altaner, det gennemlyste lejlighed, og så har vi noget, der måske er lidt særligt for det her område, nemlig vi har ekstra lofthøjde. Normalt arbejder vi med 2,5 meters lofthøjde. Det er et myndighedskrav, men her har man haft et ønske fra bygherren og udvikleren om at øge højden for at bringe noget mere kvalitet ind. Så man øger det faktisk med 20 cm, man er oppe i 2,70 meter, og det er noget, der faktisk kan ses og opfattes. Det er ikke kun et spørgsmål om, at der kommer mere lys ind i lejlighederne. Det er faktisk et spørgsmål om, at man får gennemgående et bedre velvære ved at være i de rum, der opstår med den øgede højde. Man kan sige, at lejlighederne bærer selvfølgelig også præg af, at de er bygget nu. Det er nutidige lejligheder med køkkener placeret centralt, strategisk fornuftigt i forhold til værelsesindretninger og stue, spiseafsnit. Den gennemlyste tanke er jo ikke kun båret af tanken om at få lys ind fra begge sider. Den er også båret af, at vi ligger et meget centralt sted. Vi ligger et sted, hvor vi har vand på alle sider, og derfor er det interessant at være oppe i en lejlighed, måske på 3. og 4. sal, og gå til den ene side og se havnen, og gå over til den anden side og se kanalen. Og derudover får man også fornemmelsen af at være i en by på den ene side, og være i den store københavner sammenhæng, når man kigger ud mod havnen på den anden side. Vi tror på, at det giver en god oplevelse at være i de lejligheder. Men hvis vi tog en tur og gik rundt om bebyggelsen, fordi det er der ingen af os, der kan gøre i virkeligheden, men hvis man tog den tanke, at vi bevæger os rundt om bebyggelsen, så kan man sige, at man kommer til bebyggelsen hen over en bro, man krydser den store kanal, man passerer på den ene side den gamle bygning, som står derude i dag, hvor der vil være restauranter, caféer og bådeklubber. Og når man er passeret broen, så vil man kunne køre over i sin parkeringskælder, køre ned der og tage elevatoren op i lejligheden. Men før man gør det, kunne det være, at man havde lyst til at bevæge sig rundt om bebyggelsen. Går man til venstre, så vil man gå ned ad en kanal, som slår et knæk, og kanalen vil udvide sig, og her vil der være måske den første, kan man sige, lystbådehavn i området, som er en lille lystbådehavn, en lille eksklusiv lystbådehavn, og går man ned for enden af den, så er der igen et areal, hvor der er disponeret til en café med udeservering. Så går man ned langs havnen og bevæger sig ind, og på den ene side vil gårdrummet åbne sig op. Det er et stort grønt område med træer og beplantninger af forskellige karakterer. Men det område bevæger sig faktisk hen over vejen. Det er en vej, som tager mere hensyn, kan man sige, til ophold end til kørende. Men man bevæger sig hen over vejen og kan bevæge sig ned på bryggen, og så kan man bade derfra. Bevæger man sig videre rundt, kommer vi også over et område, hvor vi har en kanal, igen med et knæk, med en brygge, som er forsinket ned, så man kan gå nogle trin ned og være tæt på vandet. Vi har også i det her område i stueetagen noget erhverv af forskellige karakterer, og derudover så er hele stueetagen i de områder her båret af den tanke, som Københavns Kommune de sidste år har introduceret, nemlig de aktive stueetager. Altså stueetager, som kan være brugt til formål andet end bare at bo i. Et af de gennemgående temaer ved hele byplanen er, at vi ønsker en diversitet. Vi ønsker, at det bliver en bydel for alle. Det vil sige, at det er både børnefamilier, det er seniorer, det er singler, og det er, kan man sige, de professionelle unge, som ønsker en lejlighed for en periode af sit liv, og måske skal videre i en større lejlighedsområde. Så det er meget vigtigt, hvis man kan sige, det er underligt nok at sige det, men det er ret vigtigt, at der er en stor forskellighed i de mennesker, der flytter ind her, for at få bydelen til at få det levende liv, som er vigtigt for en bydel at have i det hele taget. Vi ser denne her bydel som noget, der beriger området, og det er ikke området, der skal berige bydelen. Derfor er det meget vigtigt, at de kvaliteter er her, når vi starter. Det er ret vigtigt, at folk ønsker fra de andre bydele at komme herud og være, og ikke den anden vej rundt, fordi så bliver det en død bydel. Og det har Københavns Kommune og udviklerne lagt stor vægt på. Det har arkitekterne selvfølgelig også. For os er det måske mere naturligt at have det med altid, men det at lave et område, hvor det er rart at være, det er det går ud på.